Den lå en nerve. Den er frosset til, som man plejer at sige. Så den smerte kan faktisk blive forværret, hvis man ikke får den løsnet op. Book gerne. Kom ind på kropsstyrken Messenger, eller send mig en sms på 60 61 42 39. Kropsstyrken ligger i 45 71 Grimmen. Kan I have det godt alle sammen? Jeg arbejder videre. Hej hej.